Samtidig med hele den historie, hvor der så gøres noget ved byen, man vil godt have den smartere, så vil vi tænke på, det kan I selvfølgelig ikke være, men jeg kan huske, at det er en af de ting, der gjorde meget stort indtryk for mig, det var, da jeg i 56, det er lang tid siden, var i Paris, hvor de var ved at vaske bygninger og gøre dem smukke. Hvide, smart, Louvre-museet, Notre Dame og andre ting. Den idé var så også kommet her, hvor man vil sige, at man havde en by, der var blevet ret grå og trist af bilos. Og pludselig så kommer der noget, at vi må gøre et eller andet ved det. Og så begyndte man med at lave nogle af de offentlige bygninger, rense dem og male dem op. Og så siger man, det var da udmærket. Og så lavede man en plan om, skal vi sige, Barcelona, Bismarck. Og hvor rådhuset må sige satte lidt af, eller lige sige, de fik lidt mindre indtægter og skatter på de arbejder, der blev lavet på facaderne. Og folk de begyndte så må sige, at konkurrere lidt om, hvem der kunne være mest med. Så byen i løbet af nogle år pludselig, og specielt det første gade, hvor man rigtig kunne se det, var Paseo de Gracia, som en af hovedgaderne ned igennem skakbrætsystemet, hvor pludselig så var det blevet en lysby. Det var en middelhavsby, hvor man virkelig kunne se lyset.